Velkommen til myc4.com. Afrika vokser som aldrig før og er en af de hurtigst voksende økonomier i verden. Dog er der mere end 380 millioner mennesker, som ikke har adgang til en bank. Dette er et kæmpe problem for Afrikas vækst og generelle velstand, da det typisk er de små virksomheder, som ikke kan låne penge til at udvide og effektivisere deres forretninger. Dette har myc4 løsningen på, og du er en del af denne løsning. myc4 er en internetmarkedsplads, hvor du kan låne penge direkte til iværksættere, som driver små virksomheder i Afrika, og sammen med dem genererer vækst. Det vil sige, når den afrikanske virksomhed tjener penge som følge af din investering, har du også muligheden for at tjene penge. myc4 er forretning. Forretning, der skaber vækst. Vækst skabt af dig. For eksempel: en afrikansk landmand vil gerne udvide sin farm med et vandingsanlæg, så han ikke selv skal gå og vande sine marker. Derved vil han kunne producere mere og dermed tjene flere penge. Men han har ikke pengene til et vandingsanlæg. Landmanden går derfor hen til sin lokale myc4-partner og forklarer om sit projekt, hvor mange penge han skal bruge og hvor meget han kan betale i rente. Vurderer myc4-partneren projektet til at være en sund forretning, kommer det på myc4.com. Når lånet er på myc4, fungerer det som en auktion, hvor man byder ind med, hvor mange penge man vil låne landmanden og til hvilken rente. Man behøver ikke låne landmanden det fulde beløb. Det kan man være flere om. Det er dem, der har tilbudt de laveste renter, som ender med at låne landmanden penge, når auktionen er slut. Landmanden får udbetalt sit lån og kan nu købe vandingsanlægget til sin farm, som derved vil vokse sig større og blive mere effektiv, og i takt med at landmanden tjener flere penge, vil han kunne ansætte flere folk, købe flere maskiner og tilbagebetale sit lån med renter til dig. Du kan altså være med til at skabe vækst, samtidig med, at du har haft mulighed for at tjene penge. Afrika er i rivende udvikling, men for at udnytte Afrikas fulde potentiale er der brug for kapital. Din kapital. Find et projekt med det samme og bliv en del af udviklingen. Du kan være med for under 50 kroner. Det er nemt og enkelt, og alle beløb tæller. Invester i vækst. Invester nu. myc4.